Industrialiseringen var en designhistorisk periode, som varede fra midt 1700-tallet til midt 1800-tallet. Under industrialiseringen blev fabrikker skabt rundt omkring i verden. Disse førte et bondesamfund til et urbaniseret samfund med arbejdspladser mest i fabrikker og ikke længere landbrug. Industrialiseringen begyndte for alvor, da den engelske ingeniør og opfinder James Watt begyndte at videreudvikle dampmaskinen i 1763. Med denne fuldt operationelle dampmaskine blev mange fabrikkers produktion mere automatiseret, hvilket gav mulighed for at masseproducere diverse produkter. Masseproduktionen medførte, at produkter blev væsentligt billigere, hvilket gjorde middelklassefamilierne nu kunne købe ting, der lignede noget fra et slot, men til en overkommelig sum penge. I denne tid blev nyklassicismen til. Nyklassicismen tog udgangspunkt i antikkens græske og romerske kunst. Denne form for kunst blev især populær på grund af skrifter og fund af den tyske arkæolog Johann Winckelmann. Men det var ikke blot billige pyntegenstande og kunst, der bar præg af nyklassicismen. Arkitekturen har også båret meget præg af nyklassicismen. Nogle eksempler på dette er Pantheon i Paris fra 1756 og dens uhyre lighed med Pantheon i Rom fra 120 år efter Kristi fødsel. Et andet eksempel er Det Hvide Hus i Washington, bygget i 1790'erne kort efter uafhængighedskrigen, og mange andre huse i Amerika bar især også præg af nyklassicismen. Dette var på grund af mange udvidelser af byer kort efter uafhængighedskrigen. Til opgave i design skal vi lave et redesign af noget fra moderne tid, så det passer ind i vores designhistoriske periode, som er industrialiseringen. Det produkt, som vi har valgt at redesigne, er Google Glasses. Google Glasses er en forholdsvis moderne og nytænkende opfindelse, som vil være let at implementere i denne designhistoriske periode. Vi mener, at brillerne skal have et simpelt look for at indikere det rå værk, der kommer fra den meget produktionsprægede tid, som var industrialiseringen.